Toulouse-Lautrec er kendt som kunstneren, der skildrede det vilde og vågede parisiske forlystelsesliv i slutningen af 1800-tallet. Hans billeder er visuelt frapperende og indfanger i præcise glimt livet i den moderne metropol Paris i en tid, hvor traditioner og moral var i hastigt opbrud. Lautrec var selv en flamboyant personlighed, der trods sine kun 152 cm ragede op som en af periodens eksperimenterende og progressive kunstnere. Henri-Marie Raymond de Toulouse-Lautrec bliver født ind i en adelsfamilie i den sydfranske by Albi i 1864. Allerede som barn viser han kunstneriske anlæg, og som 8-årig får han sin første tegnelærer. På grund af en nedarvet knoglesygdom standser hans vækst tidligt. Det giver ham en grotesk lavstammet skikkelse, som han dog med stor humor og selvironi iscenesætter i talrige fotos og selvportrætter. Lautrecs mor, som han er stærkt knyttet til, støtter hans kunstnerdrømme, og i 1882 flytter han til Paris for at starte en kunstnerisk uddannelse. En lærer opfordrer ham til at opsøge sine motiver uden for atelieret i byens gader, og Lautrec tager udfordringen op. Fra midt i 1880'erne, hvor han bliver en del af miljøet på Montmartre, tidens forlystelsescentrum, er livet i dansehallerne og på kabarererne hans primære motiv. Med sin fysiske deformitet og sin sans for tilværelsen som maskerade, føler han sig hjemme blandt Montmartres brogede klientel, hvor der er plads til alle sociale lag. Bohemer, anarkister, kunstnere, mænd af borgerskabet, prostituerede og dandier udgør det moderne livs teater, som nærer Lautrecs talent for at indfange og kondensere essensen af storbyens typer. Såvel overfladens mundre løsluppenhed, som den isolation og anonymitet, der følger med livet i en moderne metropol. I 1891 bliver Lautrec berømt fra den ene dag til den anden med sin første masseproducerede plakat, der forestiller den vågede danser La Goulue fra Moulin Rouge. Plakaten kommer op at hænge i Paris' gader og udgør ikke blot en effektiv reklame for forlystelsesstedet, men også for det kunstneriske talent, der står bag plakaten. Lautrec fremstiller i 1890'erne talrige billeder af tidens kabaretartister som Yvette Guibert, Jean Avril og Aristide Briand, hvis berømmelse udbredes og cementeres gennem hans træfsikre fortolkninger af dem. Her forener han sin eminente evne til at indfange ansigtets mimik og kroppens flydende bevægelser med en ekstrem grad af grafisk forenkling i form af klare farveflader, mørke konturer, styrtende linjer og abrupte beskæringer. Blandt andet inspireret af japansk kunst. I det hele taget er Lautrec en kunstner, der forstår at kommunikere effektivt og udnytte tidens nye massemedier med stor gennemslagskraft. Samtidig får han hurtigt ry for at leve et aldeles uanstændigt og dekadent liv med alkohol og bordelbesøg i rigelige mængder. Hans nære relation til byens prostituerede kan aflæses i hans billeder, der i modsætning til mange andre af tidens skildringer er blottet for voyeuristisk pikanteri og fordømmelse, men viser de prostituerede som almindelige mennesker i dagligdagssituationer. Lautrecs utrærede livsførelse og motivverden vækker dog ikke kun forargelse i samtiden. En kritiker skriver i 1893. Den trodsige lastens filosofi, som han sommetider demonstrativt udstiller, virker, takket være styrken i hans tegninger og alvoren i den diagnose, han stiller, som en klinisk demonstration, en undervisningstime i moral. Efter en række hektiske udskejende år på Montmartre svækkes Lautrecs helbred som følge af alkoholisme og syfilis. Han lider af depression og vrangforestillinger, og i 1899 bliver han indlagt på en nerveklinik. Her udfører han en suite af tegninger med foruroligende cirkusmotiver. De kan tolkes som en opsummering af hans syn på verden, som en scene, hvor tilværelsens artister og klovner udfører deres numre inden tæppefald. I 1901 forlader han endegyldigt Paris og vender tilbage til sin mor på hendes chateau, hvor han dør af et slagtilfælde, kun 36 år gammel.